Jeg hedder Kirstine Langergaard, og jeg er sportschef for Aalborg Seniorsport. Og jeg vil gerne sige velkommen til alle jer, der nu er parat til at melde jer ind og være en del af vores forening. Vi har i øjeblikket omkring 30 forskellige discipliner, og vi agerer på over 50 forskellige adresser i Aalborg. Så må ikke der er et sted, hvor du kan finde plads. Jeg håber, at I alle sammen vil føle jer rigtig hjertelig velkommen i Aalborg Seniorsport. Og nu vil Eva guide jer på, hvordan man tilmelder og betaler for at komme på det hold, I har lyst til. Velkommen. Velkommen til den her lille introduktionsvideo til, hvordan du nemt og hurtigt kommer igennem og tilmelder og betaler til dine holdaktiviteter til den kommende sæson. Det første, du selvfølgelig skal, det er at gå ind på vores hjemmeside, hvor vi er på forsiden. Og oppe i øverste bjælke har man nogle forskellige valgmuligheder, og her vælger vi tilmeld og betal. Kommer vi ind på en side, hvor at der er en blå knap, hvor der står tilmeld og betal på. Den klikker man på, og så åbner man op i vores F-shop. Det er herinde, hvor I handler og vælger jeres hold. I det her eksempel, der har jeg valgt, at jeg vil gå til God Motion Pilates. Så det scroller jeg ned og finder. Og den er her. Og siger tilføj kurv. Så åbner kurven sig op. Og man kan se, at man har valgt God Motion Pilates i Aalborg Stadionhal onsdag kl. 9-10. Og der er en i kurven. Jeg ønsker at købe et hold mere, så jeg siger køb mere. Og der har jeg valgt, at jeg vil gå til line dance, så jeg scroller ned igen. Indtil jeg kommer ned til line dance, den er her. Og siger tilføj kurv. Så nu har jeg God Motion Pilates og line dance i kurven. Der er et stykke af hver. Nu skal jeg ikke have mere, så nu vælger jeg at gå til kassen. Til kassen. Fordi nu vil jeg gerne handle. Inden vi kommer dertil, så skal vi indtaste deltageroplysninger. Så det første I gør, det er at indtaste navn. Og efternavn. Jeres e-mailadresse. Telefonnummer. Og her er det faktisk rigtig vigtigt, at I både indtaster jeres mobilnummer i telefonrubrikken og i mobilrubrikken. Så går man ned og vælger køn, trykker på pilen og vælger køn. Fødselsdato, her vil den gerne have dagen først, så måneden, og så hele året, så det er 1950 eksempelvis. Så kommer man ned til den rubrik, som er som standard, som hedder firma. Den skal aldrig udfyldes. Så ligegyldigt om man har et firma eller ej, så skal man ikke skrive noget i rubrikken firma. Spring den altid over. Adresse. Postnummer. Og by. Nu har jeg udfyldt mine deltageroplysninger til det første hold, som er God Motion Pilates. Jeg skal gøre det igen for det næste hold, som er for line dance. Men herovre i højre side, hvor I ser den grå rubrik, der kan I altid trykke på pilen. Og så kan jeg kopiere de data, jeg allerede har skrevet i den første, så jeg skal ikke til at skrive dem igen. Trykker på den, og mine data for det andet hold er udfyldt. Nu er jeg færdig, og jeg vil gerne videre, så jeg trykker fortsæt.
Efter vi har trykket fortsæt, kommer vi til kundeoplysninger og betaling. Her er de oplysninger, som vi har tastet i forhold til den holdaktivitet, I har tilmeldt jer. Så der er navn og adresse, telefonnummer og mail. Her skal vi så vælge betalingsmetode. Der er kun et valg, og det er betaling med kort, så den afkrydser vi og siger fortsæt. Her viser den, at mit telefonnummer ikke er korrekt indtastet, så det ændrer jeg. Jeg kan se, at jeg mangler et tal, og sætter det ind og trykker fortsæt. Så kommer vi til det, at vi skal godkende vores ordre. I kurven ligger der God Motion Pilates. Der ligger Line Dance til en pris på i alt 800 kroner. Jeg går ned og siger ja til, at jeg accepterer handelsbetingelserne. Og jeg trykker videre til betal. Så er vi kommet dertil, hvor vi skal indtaste vores kortnummer, udløbsdato og koden på jeres kort. Kortnummeret er 12 cifre. Når jeg indtaster de 12 cifre, så vil der komme et grønt V-tegn herover. Det er ikke ensbetydende med, at den genkender jeres tal, men at der er det rette antal tal, som skal være indtastet. Så der er 12 tal. Udløbsdato. Der er det måned, og det er år. På bagsiden af jeres kort, der finder I det, der hedder et CVV eller et CVD-nummer, som er det her sikkerhedskoden på kortet, som er 3 cifre. Når jeg indtaster dem, så kan I godt se, at bjælken hernede, hvor der står, hvad man skal betale, den blev grøn. Jeg prøver lige at vise det. Jeg tager den her fra. Nu er den blå. Jeg indtaster mit sikkerhedscifre, og den skifter til grøn. Det vil sige, at den accepterer, at alle felter er udfyldt korrekt, og jeg trykker betal. Så henviser den videre til tak for din ordre. Udover at I kan se den her formular, så er der blevet sendt en ordrebekræftelse til jeres mailadresse, som I har indtastet. Der er mulighed for, at man kan købe til 2 personer til den samme aktivitet. Vi gør det samme fra start. Vi er inde på hjemmesiden, vælger tilmeld og betal. Den blå knap, tilmeld og betal, trykker på den. Og vi åbner op inde i shoppen. Den her gang har jeg valgt, at jeg vil købe badminton. Og det ligger lige for. Jeg vælger mandag kl. 11.30 i Klarup. Og siger tilføj kurv. Så er vi i kurven. Og her ligger badminton. Der er kun 1, men jeg vil rigtig gerne købe for 2. Så jeg trykker på plusset. Og der kommer til at stå 2 i stedet for. Havde man nu skulle købe til 4 eller til flere, så havde man jo bare fået til at passe med tallet i boksen. Men jeg skal kun købe til 2. Jeg skal ikke have mere og vælge at gå til kassen. Jeg skal trykke deltageroplysninger ind på den første deltager. E-mailadresse. Telefonnummer. Køn. Fødselsdag. Ja, jeg
fumlet lidt i det, men der står den 19.10.1950. Igen, jeg springer feltet med firma over. Adresse. Ja. Vi er igen i gang med at lave et køb for 2 til samme aktivitet. Det betyder også, at jeg ved, at jeg ikke selv kan tage 2 pladser på holdet, så nu har jeg udfyldt min egen data, og nu udfylder jeg data for den anden person. Så det er ikke mine egne data, jeg udfylder igen, så vi går ikke over og kopierer de data, der er fra ovenstående indtastning. Man kan sagtens bruge den samme e-mailadresse, hvis nu det er, at I deler e-mailadresse. Og har I hver jeres egen, så indtaster I den pågældendes e-mailadresse herunder. Jeg vælger den samme. Indtaster telefonnummer. Vælger køn. Fødselsdag. Og det driller mig bare det her. Der står 1950 til sidst. Igen springer firma over. Adresse. Ja, bare for at opsummere. Jeg har købt badminton for 2 personer. Deltageroplysninger på den ene person. Deltageroplysninger på den anden person. Jeg vælger, at jeg vil gå til kassen og trykker fortsæt. Kommer tilbage til det samme billede omkring kundeoplysninger og betaling. Her er der jo så mulighed for at vælge imellem 2 personer, hvem det er, der skal betale. Så i højre side kan I vælge, om det skal være den ene eller den anden. Jeg vælger den første. Trykker betalingskort og siger fortsæt. Kommer til, at jeg skal godkende ordren, og det som jeg har købt, det er 2 gange badminton i klar kl. 11.30 til en pris af 800 kroner. Accepterer handelsbetingelserne og trykker betal. Så er vi kommet dertil, hvor vi skal indtaste vores kortnummer, udløbsdato og koden på jeres kort. Jeg indtaster mit sikkerhedscifre, og den skifter til grøn, og jeg trykker betal. Indtil videre har jeg købt hold til indendørssæsonen, men vi har også den mulighed at købe til udendørs. Vi gør det samme, vi er på hjemmesiden. Vi går ind under tilmeld og betal. Går hen til den blå knap, trykker på den og kommer over i shoppen. Når vi skal købe til udendørs, så køber vi det, der hedder udendørs og kulturkontingent. Det dækker alle vores udendørsaktiviteter, det dækker traveture, løbeture, cykelture, men det dækker også vores arrangementer, foredrag, hyggelige søndag og deltagelse i rejser med videre. Det, som er rigtig, rigtig vigtigt her, det er, at når man har valgt udendørskontingentet til de 100 kroner, og man rigtig gerne vil gå til motionsløb eller petang, minigolf, der er mange valgmuligheder, så skal man huske at vælge det som et tilvalgsprodukt. Så det I gør til at starte med, det er,
vælger udendørs og kulturkontingentet til 100 kroner, tilføjer kurv. Den ligger i kurven. Jeg skal kun have et stykke. Jeg køber kun til mig selv. Så vil jeg gerne købe mere. Jeg vil rigtig gerne gå til petanque, så jeg scroller ned og finder petanque mandag 10-12 i foreningshuset. Siger tilføj kurv. Læg mærke til, at den koster 0 kroner. Det vil sige, at I kommer ikke til at betale mere end de 100. Det er 0 kroner. Tilføjer den, og den ligger i kurven. Jeg vil også rigtig gerne gå til motionsløb. Jeg siger køb mere. Scroller ned igen. Til jeg finder motionsløb. Den er her. Tirsdag og torsdag kl. 9 i foreningshuset. Igen. Den koster 0 kroner. Tilføjer den til kurv. Nu har jeg de udendørsaktiviteter, jeg gerne vil have. Og jeg går videre til kassen. Som før vist, så indtaster jeg navn. E-mailadresse. Telefonnummer i begge rubrikker. Vælger køn. Indtaster fødselsdato. Indtaster ingenting i firma. Adresse. Ja. Igen vil den gerne have oplysningerne for deltagelse på petanqueholdet. I det jeg køber til mig selv, går jeg over i højre side, kopierer oplysninger ovenfra, scroller ned igen. Jeg har også valgt at købe til motionsløb, kopierer, og så er de alle 3 udfyldte. Ja, jeg fortsætter. Vælger betalingskort. Trykker fortsæt. Jeg er kommet til, at jeg skal godkende ordren. Jeg har købt udendørs og kulturkontingent til 100 kroner, og mine tilvalgsprodukter er petanque og motionsløb. I alt er beløbet 100 kroner. I scroller ned, accepterer handelsbetingelserne og går til betal. Så er vi kommet dertil, hvor vi skal indtaste vores kortnummer, udløbsdato og koden på jeres kort. Og jeg trykker betal. Det var en succes. God fornøjelse.